Så har vi fået fingre i den nye Huawei Ascend P8, opfølgeren til den fine P7 fra sidste år. Lad os lave en lille unboxing af den her. Det er en lidt anderledes indpakning, som vi kan forstå. Vi skal tage den sådan en låg her, vi skal tage. Meget fint. Og så ligger den herinde. Det er en lidt anderledes måde at pakke en telefon ind i dag. Vi vil se, om vi kan trække den ud her. Sådan. Ulala. Der er den så. Rigtig fin. Flot telefon, men lad os lige se, hvad der ellers gemmer sig inde i æsken her. Jeg har ladet mig fortælle, at det skulle være en overraskelse herinde. Så må vi se, om vi kan få noget mere ud af den her kasse. Så åbner vi der. Og så ligger der, skal vi lige se her. Aha, det er nok sådan en lille til at prikke dem ud med, til SIM-kortet og høretelefoner og oplader. Og lad os lige prøve at se, om vi kan få det her ud også. Hvad må der er herinde? Ingenting. Den er i hvert fald meget, meget let. Den er tom. Aha. Så lad os lige se, hvad der gemmer sig herinde. Se her. Sådan. Aha. Der var en nål. Nålen til at åbne ind til SIM-kort og hukommelseskort. Skal vi se, hvad der er her. Stik. Kabel. Okay, selvfølgelig meget traditionelt. Lad os lige se, om vi kan få den der ud også. Sådan. Jo, lad os lige prøve at pakke det her headset ud. Se om det ser fint ud. Og ja, også lidt anderledes headset. Og se, de har gjort lidt ud af designet. Sådan lidt det er lidt afrundet og lidt aflang form også. En overraskelse? Nej, det var der ikke. Men det var i hvert fald det, der er i æsken til Ascend P8. Selvfølgelig oplader, headset og lidt anderledes indpakning der. Og så er sådan en æske her uden noget i, som jeg kan se. Og så telefon. Og Ascend P8 den har en skærm på 5,2 tommer. Og den kommer til Danmark i en 16 GB version. Og der er selvfølgelig plads til hukommelseskort. Og lad os lige se, hvad der ellers står heromme. Det er ikke rigtig noget, der vi gider at spille vores tid på. Og den telefon, vi har fået her til test, den kommer i champagnegul. Meget, meget fint. Nu skal vi have noget strøm i den. Og så må vi se, om vi kan få lavet noget første indtryk af den senere i aften eller her i morgen.